Vi sidder lige nu i den gamle spisesal. Den er blevet bygget til højskolen i 1920, og borde og bænke her, de er fra 1912. Så der har siddet mennesker og spist ved de her borde og bænke i 100 år. Det er ret fantastisk. For godt 10 år siden blev det her til en efterskole. I dag er skolen for børn med læse-stavevanskeligheder, og de kan noget helt særligt. De laver nogle kompensationsstrategier, og derfor så er de rigtig gode iværksættere. Det, at man kom her og blev oplyst og lærte ting og udviklede sig og var på den her dannelsesrejse, det er det her sted her, det handler om, og det er det skal blive ved med. Så om det var for 100 år siden, og man startede højskolen op, eller så er det det her med, at man mødes her, videndeler og vokser ud herfra. De her vægge her, det emmer af det levende ord. Det emmer af historie, det emmer af menneskers rejse ud i verden, men ind i dem selv. Det emmer af mødet. Det emmer af refleksioner. Der er virkelig mange mennesker, der har fortalt om sine refleksioner på det her sted her. Og bygger på hele Grundtvig og tankegangen omkring det her. Og det gør det stadigvæk. Det gør det stadigvæk.